største tryllekunstner. Han er kvalt! Skravede tænder, torskerov, røstende sammer skruer! Navnet er Gustav Øjk og Månsen, men du kender mig nok som Mægtig Månsen. Nej. Hej, Ingeborg! Nej. Er det ham, der har jagtet dig efter gymnastik? Bianca. Er det en pige? Bare få hende herover. Kom herhen, Bianca, dit... Mig beskidte hundehår. Mig beskidte hundehår. Nej. Buster? Hver gang jeg ser den her pige, så får jeg ondt i maven. Er der en gnist? En gnist? Kys hende, du. Kys hende? Velkommen til Brøndshøj. Buster! Det er muligt, at han nogle gange er lidt mærkelig. Men han kan ikke gøre for det. Han er arvet fra sin far. Hallo? Ja, gå nu væk fra vejen, mand. Hvad er det for at lave? Nu har jeg det! Ham Simon-Olaf. Han prøver at score Joanna. Buster, han er jo også en rigtig damernes mand. Og han lyver om mig. Hvis man ikke har noget at tabe, så har man jo alt at vinde. Den største magi af dem alle, det er kærligheden. Du er magiske mulle. Mortensen. Han er mægtig, Mortensen. Jeg har glemt det bedste til sidst. Hey Buster, husker du stadig en drøm, når du når ind til